Her er kontorstolefamilien Ergohuman. Ryglænet er altid udført i slidstærkt net, som i sammenligning med andre løsninger i net er meget behagelig at røre ved. Sædet er udført i slidstærkt og åndbart stof, som sikrer høj komfort. Kontorstolene Ergohuman er karakteriseret ved forskellige innovative funktioner. Den første er den justerbare lændestøtte, som kan indstilles individuelt. Højde og placeringen af lændestøtten kan justeres, så den passer til brugerens højde. Den anden innovative løsning er det funktionelle justeringsgreb, som justerer indstillingen af sædet samt synkronmekanismen. Den næste spændende funktion giver mulighed for at installere en arbejdsstation, som sikrer en ergonomisk arbejdsstilling ved computeren. Stolen har en synkronmekanisme, som muliggør, at sædet og ryglænet følger kroppens bevægelser, samtidig med at en ønsket position kan låses efter behov. Trykket i vippefunktionen justeres i forhold til brugerens vægt. Den trinløse højderegulering kan let indstilles til brugerens højde. Sædeindstillingen sikrer, at sædet reguleres og tilpasses brugeren, og sikrer samtidig, at brugeren kan udnytte alle stillinger i stolen. Stolen er udstyret med armstøtte, som kan reguleres efter behov. Armstøtten kan reguleres således, at brugeren opnår armstøtte i 90 graders vinkel fra kroppen. Armstøttens flader kan justeres indad eller udad. Armstøttens regulering sikrer en korrekt placering af underarmene. Stolen muliggør også, at armstøtten kan reguleres i forhold til sædet. Det brede sæde sikrer selv høje brugere en korrekt sædeposition. Nettet i ryglænet er udvendigt beklædt med stof, som er behageligt at røre ved. Meshnettet tilpasser sig brugerens krop og sikrer en god luftcirkulation. Nettet holder faconen selv efter lang tids brug. Det polerede alustel indeholder ikke dele, som er svejset sammen, hvilket sikrer mange års upåklageligt brug. Som standard er stolene udstyret med bløde hjul, som kan bruges på hårde overflader. Stolen er omfattet af en sikkerheds- og holdbarhedsattest samt en udvidet garanti.